Goddag og velkommen. Jeg er John, en dansk YouTuber fra Danmark. Jeg har lige lavet en video på engelsk, hvor jeg vader lidt rundt. Klokken er lidt over 11 fredag formiddag. God fredag, god weekend selvfølgelig. Det har jeg også lavet en video i morges, men jeg vågner jo sådan lidt søvndrukken i en total varm lommer lejlighed, så det er ikke lige optimale tidspunkt at begynde at lave video. Kvarter efter man har vågnet i en eller anden total lille lommer lejlighed. Man har siddet i 10 år uden at komme rigtig ud af. Men det har jeg gjort. Jeg er bare lige ude at gå nu, inden jeg skal ligge og klo Netflix. Min røde mountainbike er jo sådan set klar til at kan cykeltræne. Jeg har fået de her nye svalpe, nu de hedder de dæk. Der er altså kevlarindlæg, der har vi allerede en sten her. Det skal man lige kigge efter, men der er sådan kevlarindlæg på 5 mm, tror jeg. Så skulle være sådan rimelig punktersikker. Og jeg har fået stillet bremserne og gearne videre, så der er ikke sådan rigtig nogen undskyldning for ikke at komme i gang med at cykeltræne. Det gør ikke noget, jeg sveder. Det er meningen, man skal svede. Når man cykler, er meningen, at sveden skal havle ned ad en, men det er ikke så fedt, når man går tur. Jeg har bommelstøj. Hvis jeg havde den her blå t-shirt, der ville blive simpelthen så vridet af våd og sved, at man næsten kan vride den. Sådan har jeg ikke lyst til at gå rundt på gaden her. Yes, jeg skal have vasket de her joggebukser, fordi de lugter. Fordi jeg var ude i det der styrdrejen for mange dage siden, hvor jeg lavede sådan en video på engelsk, der hed Denne sommer eller et eller andet der. Og der blev de helt våde, og der er de begyndt at lugte helt vildt hernede. Så dem skal jeg lige have vasket. Jeg har en vasketid i eftermiddag. Så jeg skal lige ned. Jeg har nogle t-shirts. Jeg skifter jo ret meget t-shirt nu hver dag, fordi jeg har så mange t-shirt. Det er også rart. Nu skal jeg ikke sådan tænke på, om jeg så har t-shirt nok til at skifte. Ja, den der lyseblå jeg havde på i går, der har jeg spist sådan tre is. Så jeg spist lidt chokolade, så var lidt ispletter. Så den må jeg jo så bare lægge til vask nu. Men jeg er nede ved Frederiksdal Gods. Og Furesøen ligger den vej. Kan jeg filme og komme tilbage, men det er tit, det blæser meget den derude, fordi der er så åben. Og der er rigtig mange mennesker. Ikke mange. Der er mange, der løber og lufter hund. Det er den eneste vej, man kommer ned til Furesøen her. Så det er alle, der skal ud og gå en tur med deres hund eller løbe, de går den vej. Så har jeg fundet det her lille sted, jeg kan gå ind. Men det er jo sådan også lidt privat område, men der er offentlig adgang, den her vej er offentlig adgang. Yes. Nej, jeg har lige forklaret bag mig på engelsk, der holder den røde varebil eller andet. Der er, jeg tror, sådan et arbejdsskur, hvor jeg tror, der er nogle mennesker, der arbejder her. Fordi der er så lidt, jeg vil ikke begynde at vade rundt. Når jeg kan se, der holder en bil. Der er så nogen, der arbejder her. Der er ofte noget gang på den her vej her. Men det her er jo sådan lidt privat område. Nej, det er heroppe af. Der er noget arbejdsskur. Og der er sådan en rød bil. Det er en, der arbejder her. Jeg begynder at vade rundt med kamera. Det kan jeg gøre og se det eftermiddag og aften, hvor der ikke er nogen. Så det er også lige med at tænke sig lidt om, hvor man optager videoer. Det kan godt være, at man har ret til at optage videoer stadig, men man skal stadig sådan tænke sig lidt om som YouTuber. Og bruge sin sunde fornuft. Yes, det er jo, hvis jeg er på en offentlig strand. Det er jo ikke alle, der har lyst til, når de er i badetøj, at være med på min video. Hvis jeg tager til Bellevue eller Klampenborg på stranden, så vader jeg rundt med sådan en kamera her og går og optager folk. Det tror jeg simpelthen lige, man skal tænke på. Yes, det vil være lidt nemmere, hvis man er langt væk fra Danmark ude at rejse, og man bare vader rundt og optager folk for voldløst, og ikke man er
YouTuber. Jeg tror så bare, man er turist. Nej, jeg tror sådan set heller ikke, hvis man er ude at rejse som YouTuber optager sådan rundt med sådan et kamera her. Jeg tror ikke en ting, man sådan lige skal gå og fortælle, man er YouTuber, og det kommer ud på YouTube og bliver vist til mange tusind måske. Det kan jo simpelthen ikke lige fortælle, hvis de ikke kender en. Hvis de ikke genkender en. Yes, som jeg siger, der er altid en masse, der løber herude og cykler og alt muligt, så... Jeg bor jo i området her, så jeg går og filmer her flere tusind gange, jeg kan ikke undgå at... Det er jo ikke fordi, jeg ikke vil filme andre mennesker, men jeg bor altså også her i nærheden. Jeg kan ikke gå og filme flere tusind gange, lave flere tusind videoer om lige omkring mit bolig. Det vil simpelthen give for meget opmærksomhed på mig og mit hjem og sådan ting. Så jeg vil helst bare afsted, ud at rejse og optage video væk fra mit hjem og væk fra hvor jeg bor og København. Yes, jeg har sådan set bare ude at gå. Men vi kan også bare vade lidt videre. Jeg får ikke så meget motion ud af at bare cykle. 4 km, lige 2 km den ene vej og 2 km den anden vej, det får jeg så ikke så meget motion ud af. Så jeg får altså mere motion af bare gå. Yes, jeg mangler en 3-4 km. Jeg har trukket en cykel, jeg ved ikke hvor meget, 20.000 km. Jeg er virkelig gået, jeg går ikke så meget nu som før i tiden. Jeg har gået... Yes, jeg har gået sygt meget før i tiden, gik jeg jo næsten hver dag. Nej, det er det, jeg siger. Jeg prøver ligesom at komme. Der er hele tiden nogle mennesker, der kommer vadende, der bor her med deres hunde, løber og barnevogn og alt muligt. Jeg er jo stadig rimelig tæt på Storkøbenhavn. Der er mange mennesker her. Så det er det, jeg gider. Og hele tiden, når et eller andet kommer til at optage et eller andet galning, som bliver vred. Jamen, det kan godt være, at man har ret til at gå og filme her. Og så måske også, at det kan godt være at lægge ud offentligt. Men det er jo ikke sikkert, at det er en hundlufter, der har lyst til at blive filmet 200 gange på min YouTube-kanal. Fordi de går her tilfældigt. Fordi jeg filmer her 1000 gange. Det er altså ikke alle, der har lyst til det. Ja, her har vi lidt modvind nu. Klart, der er meget åbent, men jeg synes ikke rigtigt, at det her actionkamera har ikke sådan det store problemer med vindstøj. Man kan sådan stadig høre min stemme. Her har vi Mads Glasgaard. Det er så derfor, man har kevlar dæk på. Jo, man kunne godt trille ned til Frederiksdal kanolejning eller andet, det kunne man da godt. Min bremser virker jo nu. Min bremser virker jo helt fint, så... Ej, der er sådan rimelig modvind nu, men jeg synes ikke, at der er sådan det store problem med vindstøj. Yes, nu har jeg hånden på mit styre. I
kan da godt lige trille dernede til den slus. Bare for, men der har jeg jo været flere hundrede gange. Yes, men jeg vil lige holde min hånd på styr, så kan jeg bedre styre selvfølgelig. Jeg har ligget og kørt. Oh, der har vi en lækker mountainbike her. Jeg har ligget og kørt helt sindssygt hurtigt rundt i mange år. Men jeg er så også ældre mand nu. Jeg fylder 53. Jeg har også en skade på min arm, så jeg skal ikke styre det med 40-50 km i timen. For øvrigt har jeg heller ikke nogen hjelm på nu. Og jeg har heller ikke nogen cykelhandsker på. Så det første, hvis man skal køre hurtigt, så skal man altså have en hjelm og cykelhandsker. Jeg har ikke cykelhandsker på. Men ja, det er Frederiksdal Hotel. Og det er sådan set deres parkeringsplads, jeg kører rundt det her. Ligner en eller anden Toyota Tesla-agte. Yes. Yes, jeg drejer lige kameraet. Der kommer en børnefamilie. Yes, jeg sidder også nogen. Yes, lad os, det ved jeg ikke, hvad det er. Yes, jeg tror bare, jeg har været hjemme igen. Som sagt, jeg skulle ikke rigtig humør til noget. Så det er kanolejning her. Yes. Hvad jeg skulle tage, jeg har sådan en armehåndled, så jeg ikke taber mit kamera. Så det kan man jo gøre. Jeg har jo et action-kamera, jeg kan gøre en masse ting med det her action-kamera, som jeg kan. Skal lige kigge den vej, de kommer hurtigt den vej her. Man kan en masse ting med sådan en action-kamera, man ikke kan med et almindeligt. Yes, man kan holde der alle mulige mærkelige vinkler der. Hvad siger tiden? Yes, vi er lige under 15 minutter. Ja, som sagt, jeg skulle ikke rigtig. Jeg tror, jeg går hjemme og se Netflix og tager mig et glas cola. Vi har den der gamle have, har vi heroppe. Og et eller andet, jeg tror sgu bare, vi kører hjem igen her. Yes, kan I have en god, god fredag, god weekend her. Og tak.